Pyha. I lang tid nu synes jeg, at mit Facebook-feed har været fyldt med Trump-nyheder. Brokkeri over Trump og hadposter om Trump, og jeg er selv blevet mindet rigtig meget om min opvækst med min narcissistiske far, når jeg ser den måde, han udøver sin retorik på, den måde, han taler på, og de ting, han siger, og den selvopfattelse, han har, og hans egen betydning. Det er ret skræmmende. Men vi skal ikke glemme, at der er en utrolig positiv dimension i hele det her med Trump. Det positive, det er, at når vi står ansigt til ansigt med fare og modstand og krig og skræmmende, usikre varslinger om fremtiden, så vil rigtig mange af os huske, hvor vi kommer fra. Vi vil huske, hvem vi er. Vi vil huske, at vi alle sammen er ét. Og vi vil huske, at vi alle sammen er skabt af kærlighed, i kærlighed og med kærlighed. At vi er kærlighed. Så på den måde kan man sige, at selvom det er skræmmende at leve i en tid, hvor Trump er, hvad skal man sige, verdens mægtigste leder, så er der noget utroligt positivt, fordi den sovepude, vi måske er sunket lidt ned i de sidste par år, hvor vi synes, at det er gået godt, og vi har været glade for Obama. Der har været nogle hjemlige problemer, og velfærdssamfundet går ikke så godt, men den spirituelle opvågning, den er for fremadgående. Men der har måske været sådan lidt sovepude over mange, og de har glemt, hvor det egentlig er, vi kommer fra. Så tak til Trump for at minde os alle sammen om, hvad der virkelig betyder noget her i livet. Kærlighed, samhørighed, fællesskab, rummelighed, forståelse og nærhed. Ha' en rigtig dejlig dag. Hej.